behøver ikke at være så hissig over for børnene. Altså. Hissig? Hissig? Siger du, jeg er hissig? Du er aldrig så opdragen. Skriger jeg. Jamen altså, vi har jo lige lakeret gulvet, så... Lakeret gulvet. Så børnene har jo lov til at skrige en gang imellem, ikke? Altså, hvis de var opdraget ordentligt af deres far, ville de måske ikke skrige så meget. Og hvad for noget? Børnene, du skal være lidt stille med dem, altså. Jamen, det kan du sagtens sige. Det kan du sagtens sige. Du har ikke andet at gøre end at tage til fodbold, og at gå på arbejde, og aldrig tage dig familien herhjemme. Tror du, jeg har det nemt? Det har jeg ikke. Undskyld, kunne du få en kop kaffe til? Jeg skal lige igennem. Godfanden kunne du ikke få en kop kaffe til. Gå selv hen og få den. Nå, Amanda, lidt piger lige dig. Det er Amanda. Og ved du hvorfor? Skal jeg fortælle dig hvorfor? Ja, hvis det går lidt hurtigt, fordi jeg har lige noget, jeg skal lave. Du har så skide travlt med dit arbejde. Så er der aldrig din familie. Aldrig. Jeg er træt af det. Jeg er rigtig træt af det. Jeg kunne sagtens klare mig om dig. Ved du godt det? Nu synes jeg ikke, vi skal trække den så langt, vel skat? Altså, jeg bad dig blot om at være lidt venlig over for børnene. Nej, det gjorde du ikke bare. Ved du hvad, du er afhængig af, at vi pudrede røven konstant. Og det er ikke sjovt for mig. Er du klar over det? Det er ikke sjovt. Det er det ikke. Altså, jeg kan ikke gøre for, at mine forældre havde nogle værdier, som de værnede om. Og hvis du ikke kan leve med mig, som jeg er, jeg kan ikke ændre mig, og jeg agter heller ikke at gøre det. Skat, jeg synes, vi skal... Altså, jeg har jo ret travlt nu, fordi jeg skal på arbejde. Det hele er dit arbejde. Der er ikke andet dit arbejde i dit liv. Dit hoved, din opfattelsesevne rækker ikke længere end dit arbejde. Se, nu sidder du og kigger på pigerne, i stedet for at kigge på mig. Jamen, jeg har... Kommunikér med mig! Hvad vil du have, jeg skal sige? Hej, skat. Hvordan går det, skat? Jamen altså, jeg har jo så travlt med mit arbejde. Det er jo lidt svært, at... Men du kræver, at vi skal kommunikere. Jeg synes da, jeg kommunikerer med dig. Jamen, det er jo kommunikation. Det handler ikke bare om at snakke sammen. Det handler om at gøre ting sammen. Du er aldrig hjemme til at hjælpe opvasken. Du er ikke hjemme til at hjælpe maden. Det er mig, der står med det hele. Og oven i det, så skal jeg have tid til min vindklub. Og jeg skal have tid til at arbejde og kursus. Tror du det nemt? For det er det ikke. Men skat, hvem har sagt, at du skal vinde din venindeklub, altså? Altså, børnene burde jo være din første prioritet. Du børnene burde være vores første prioritet, og det er det bare ikke for dig. Og jeg synes ikke, det er ret værdigt. Altså, jeg står jo også for, at det er ved at være en forfremmelse her på arbejde. Jeg har ret travlt her for tiden, og jeg synes, du lige skal være lidt mere åben over for det, altså. Det er jo trods alt kvinden, der også skal lige stå lidt for børnene, altså. Ikke at jeg siger, at jeg skal træde det, det gør jeg skal også. Men måske lidt forståelse fra din side vil gavne. Utrolig meget for vores parforhold, ikke? Der er ikke nogen forståelse på din side, Peter. Der er ikke forståelse på din side. Du forstår det ikke. Du kan aldrig sætte dig ned, hvordan jeg har det. Aldrig. Nogensinde. Hvordan ser du forholdet til din mand? Jo, altså, jeg synes godt, at han kunne hjælpe til derhjemme med, fordi jeg føler virkelig, at jeg gør rigtig meget. Og jeg synes ikke rigtig, han... Jeg ved ikke. Misforstår hinanden meget, tror jeg. Fordi at han hjælper ikke til med opvasken, vasketøjet. Noget som helst, og jeg står altså med både det og børnene det meste af dagen, og plus at jeg skal arbejde og på kursus. Og ja, jeg synes bare ikke, at han gør, hvad han burde gøre som ægtemand. Jeg synes ikke, at han rigtig sådan lever op til det. Det synes jeg. Konfronterer du ham nogensinde med det? Altså, nu er vi begge så ret hissige anlagt, så det... Nej, jeg gør det ikke så meget, men jeg snakker med ham om det og prøver på at... Jeg prøver bare på at sådan... at tanken om, at ikke samtale med ham, men han får det bare til at lyde som om, at jamen, det kan løses med penge. At jeg bare skal have hjælp derhjemme, og jeg har en rengøring, der hjælper mig, men jeg ved ikke, jeg synes, jeg har brug for, at han er derhjemme, og han er med til at hjælpe mig og opdrage børn, ikke? Det synes jeg. Så, altså, føler du dig afhængig af din mand? Altså, egentlig ikke, for jeg har jo min egen indtægt, og jeg kunne egentlig godt leve uden ham. Det er slet ikke det. Men han er bare så vant til, at folk tager sig af ham, tror jeg, fordi det... Altså, han siger selv, at jeg ikke behøver at lave mad hver aften, men mine børn skal have ordentlig mad. Jeg kan ikke bare give dem rugbrødsmad. Altså, det er jo ikke... Nej, det synes jeg ikke er særlig godt. Altså, din mand, han mener, at du gør problemerne værre, end de er større. Altså, som sagt, så er min mand hissig. Altså, vi er begge to hissige, men han har det værste temperament. Og han, derfor har han en kortere lunte. Og han mener derfor bare, at han, når han bliver tålmodig, så mener han, at det er mig, der har problemer. Han mener, at det er mig, der har problemer med at
altså, se tingene, som de er og sådan noget. Og det er det ikke, fordi at, jeg kan ikke klare alting derhjemme alene. Og det får han til at lyde som om, at jeg bare skaber mig, og at jeg, ja, at jeg ikke, ja, jeg ikke kan overskue tingene. Så du mener altså ikke, at du er sådan ud fra de normer, at du ser det som, at det er sådan, en kvinde bør være? Undskyld. At du opfører dig ikke på den måde, fordi du ser det som, altså de normer, som en kvinde eller en kone bør være i ægteskabet? Jeg tror, han er vel bare vant til noget andet. Altså, hans ægtekone før, altså, han har jo været tidligere forhold, og hun har vel bare været mere opbartende over for ham. Og ja, jeg er ikke af det, det kan han bare ikke rigtig forstå, og rigtig kapere. Og det synes jeg selvfølgelig er en skam, fordi det er jo rigtig meget arbejde for mig. Altså, rigtig meget. Hvordan ser du så det, han arbejder så meget, som han gør? Altså, jeg synes ikke, det er nødvendigt, fordi at, han er jo selvstændig, og altså, han er så meget på arbejdet, og så lidt sammen med mig og børnene, at jeg samler det samme vejr. Og altså, når dagen er omme, og jeg har taget opvasken og ordnet huset, og taget mig af børnene, og selv er på arbejde, så er jeg da brug for bare at have tid sammen med ham, og have noget kvalitetstid med ham, ikke? Det har vi ikke mere. Har du så en grænse for, altså, hvor meget du synes, han må bruge på sit arbejde, og hvor meget I skal være sammen? Altså, jeg bliver om at ringe hjem hver dag, for jeg synes, det er vigtigt, at vi får snakket sammen i løbet af dagen, og får snakket om, hvordan det går, og sådan, altså, hvordan vi har det. Jeg synes ikke, at det kan være rigtigt, at han bare kommer hjem og ikke kan snakke, og jeg kan også til at sove, fordi han er så træt, når det er mig, der virker udmattet, ikke? Altså, det synes jeg ikke kan være rigtigt. Ja, men altså, det, sådan er vi forskellige. Vi er forskellige. Det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Jeg ønsker, han kunne,